Hej og velkommen til et udenfor vlog. Ja, vi begynder. Vi starter herover. Se her. Et badebassin, der faktisk næsten er helt tomt. Det ligner, at det er tomt, men det er det ikke. Og der har også været et hul i det, men det er ret stort. Og den tøjde lige ud af mig. Ellers skal I bare se det sådan her. På lidt space. Sådan der. Så går vi herhen. Her har vi solvarmere. Det er sådan nogle, der varmer badebassinet op, så den bliver varmere. Ja, og vi har også badet i det. Jeg mærker, om de er varme. Ja, de er varme. Og en pumpe, den står... kan lige kende. Der. Ja. Så har vi haven her. Og baba. Et lille drivhus og et stort drivhus. Har planter. Grøntsager, mad, jordbær, der står der. Brændenælder, og så har vi også høns. Der er mange flere høns. Nu ser I, der er også mange brændenælder, så de kan godt gemme sig. Der er en lille en der. Og der er hanen med imellem brændenælderne. Og så kommer alle ud der. Ja. Plante. Kan lige gå ind og drive huset. Der er mange tomater herinde. Og i målingstemperatur. En gang så har det været helt op på 40 grader eller sådan noget. Ja. Herinde endda. Og jeg endda vinduet stå åben. Døren. Jeg vil gå lige lidt. Så der. Jord. Og jo sådan nogle, der holder planterne. Ja. Hindbær. Vi prøver at smage. Nu irriterer. Det er et hindbær. Vi prøver at smage. Den er god. Her er min lille bombade, hvis I kunne se den. Og har flere jordbær, og det er lidt solbærbuske. Og en anden slags buks, jeg vil huske, hvad den har aldrig set. Og den, hvis I kan se noget hvid i den der sorte en, ikke den hvide derovre, men altså, hvis I kan se noget hvidt i den sorte der, så er det en and. Det er også nogle dyr. Der kan I se, den stak lige hovedet op. Og vi har en til, det er også en hund. Ja. Så går vi lidt herhen. Der går de også. Og hvis I kan se det grønthus deroppe. Ja. Se, der kommer moren. Den hvide derovre, hvis I kan se den. Jeg kan lige prøve at gå for den. Se der. Godt. Den er flot med det der grå noget. Og vi havde også lige slået græs og en trampolin helt dernede. Og også en kæmpe stor grund her. Ja. Gå lidt herover. En meget stor skov her vi har. Ja.
går vi herover. Herover har vi fodboldbanen, men det har været en ridebane. Der er boet en anden her, der hedder... lige meget hvad hun hedder. Ja. Hun har bare boet her, og så var der... så havde en ridebane her. I kan lige se. Her er det en mål, og dernede er det andet mål. Og vi har også en golden goal. Eller, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Og en grill til om aftenen. Hvis nu vi så grille sammen med nogle venner. Og en håndkasse. Ja. Og et brændeskur til at tænde bålet. Ja. Ja. Og et ugetrækker her. Og her har vi en trampolin lidt tættere på. Og nogle fuglefar. Så går vi herover. Der er også en græsplæne. Herover i haven. Der har vi en masse fine blomster. I ser den der. Og her er også nogle. Kan vi se den der. Og der er Pico, den der. Det kan I se, hvis I lige går lidt tættere på. Der. Det er de der. Hvide nogen. Og flere blomster. Og et lille træ. Det kan godt være irriterende at gå her forbi, og en blomst, så står helt alene. Nå. Ja. Det var den rundvisning. I kan lige se her, vi har en golfkøller, cykelhjelme, et wakeboard, og her er min cykel. Jeg kan cykle uden hænder.